Warning, the following exercise is both extremely dangerous and incredibly stupid. Perform this at your own risk. Experienced powerlifters only. Terkild var en dannemand, han red hans søn til Rom. Tyland var hans dannekvind, den edle rosens blomme. Da Terkild ud af gården red, fik Tyland travlt både op og ned, for Terkild var hjemme. Tyland taler til sin dreng, du sadler op på heste. Så rider du lidt op i sorgen og byder os nogle gæster. Du rider op til Jon og præst, for han skal være vor aftens gæst, for Terkild er hjemme. Drengen op til præsten sprang og spurgte, om han ville komme. Præsten, han var villig nok, han stak koden i sin lomme. Præsten kom, og de spiste, og de drak, og alting det gik nok så let, for Terkild var hjemme. Og de sad, og de spiste en stund, men det varede ikke længe. Da præsten ude på gulvet sprang og sagde, at han ville hjemme, men da en sjæl var gået til ro, gik præst og Tyland skulle ind og sove, for Terkild var hjemme. Terkild var en dannemand, kom hjem en aften silde. Spurgte straks, hvor Tyland var, han frygtede, hun var til gilde. Der svarede ham den lille dreng, nej, hun er gået med præsten i seng, for Terkild var hjemme.